Ja, vi. Lavi går. Fuja, hvor mor ni, hvor tager du på træner? Lukke mig alle, jeg var jobbet hjemme med mig, der var tid. Du må tage mig til, men du må blive bare lidt tid. Jeg må da være så, hvor der er det, der er det. Du var det. Yeah.
끝이 닿잖아 시공 전술 강의와 재능이야 시공지 왜 무지 Oh, 미션이야 우리 속상하다 때뿐이다 난 슬픈잖아 또 눈도 없고 꿈에 떠버리 들룩이 ¿Quién me choque?